Det her, jeg er vokset op. Det her, det er mit hjem, mine rødder, mit udgangspunkt. De folk her på egnen betyder utrolig meget for mig. Det er stolt folk med lune og humor, som ikke finder andre steder her i landet. Det er dem, jeg vil kæmpe for. Visionerne for Aalborg er, at alle skal føle sig hjemme og trygge. Det gælder lige fra børnene i daginstitutionerne og skolerne til vores ældre på plejehjemmene. Vi skal tage os af hinanden og sikre, at de svageste ikke falder uden for fællesskabet. Det gør vi ved at sikre en kommune og by i drift, hvor fremkommelighed er effektiv og bæredygtig. Videnskaben sikrer en by vækst, hvor det offentlige finder nye smarte måder at løse problemerne på. Foreningsliv og medborgerskab er en grundsten i vores samfund, som vi skal værne om. Og som kommune skal vi fortsat investere i et rigt udvalg med kulturtilbud og fritidsaktiviteter for alle. Det er egentlig det, der er kodeordet, når du sender dit kryds ved mig til kommunalvalget. At os kommer før jer.